our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like. Her kommer den mystiske overlægningsstemme, mens Tanja sidder på gasolingrill og smasker sig en stor lækker burger, og Emil går over og får en økologisk bulgursalat. Det er drengerøv. Hej med jer, og velkommen til. Vi er i Prag nu. Og det er vi, fordi vi i aften skal til noget helt vanvittigt. Emil er nomineret til årets mandlige atlet i Europa 2023. Blandt altså bare tre folk, hvor han er den ene. I fatter ikke, hvor sejt det er. Hov, jeg har glemt at tage mine smykker på. Dem finder jeg lige med det samme. Så vi skulle altså til Prag, fordi det her showet foregår. Der er sådan, jeg ved ikke om det er sådan lidt ala gala-fest-agtig ting i aften, hvor man sådan får at vide, hvem der vinder hvilke kategorier, fordi der er selvfølgelig også nomineret andre folk i andre sådan kategorier. Men jeg ved faktisk ikke så meget mere om det, så det bliver super spændende med at gå ud fra, at vi får noget mad serveret, og der kommer til at være nogle kåringer og nogle takketaler forhåbentlig, og så krydser vi jo lige fingre for, at det er Emil, der skal op på scenen. Så vi har altså vores stiveste pus med, suit og lang kjole, sådan total galler om igen. Og det er lidt sjovt, fordi Emil og jeg var jo gallerpartner i gymnasiet, og på det tidspunkt var vi ikke kærester. Så vi skal sådan lige have taget et gallerbillede om igen, og så kan man ligesom sammenligne de to ting. Der er vildt mange år imellem, så det er lidt fun. Ej, hvorfor kan jeg overhovedet ikke få den her i? Og jeg filmer lige på mit gamle vloggingkamera, fordi det nye kamera, jeg havde købt, det helt nye kamera, som jeg kun nåede at filme på i 30 minutter. Det er allerede sendt til reparation. Men så er det jo heldigt, at jeg lige har det her, jeg kan tage med. Selvom jeg ikke synes, at hverken billede eller lyd er særlig godt på det. Sådan, jeg var simpelthen lige nødt til at se, hvad det var, der foregik der. Men vi fløj altså herned i går fredag, og det er i dag lørdag. Showet er i aften omkring klokken 6. Og indtil da tror jeg faktisk bare, at vi skal chille rundt i Prag. Vi har været her før, Emil og jeg, hen over nytår, da vi gik fra 21 til 2022. Og vi har allerede set meget af byen, men vi har faktisk lavet en bil. Vi har fået en overdrevet fed bil. Den vi egentlig havde bestilt eller sådan booket og lejet, var ikke den vi fik. Vi fik en endnu federe bil, så det er bare mega nice. Så jeg tænker, at vi kører sådan lidt rundt i dag og ser sådan meget Prag. Men tænker også, at vi skal sådan nogle af de populære steder hen. Altså de ting, man sådan basically skal se, når man er i Prag. Og de ligger nemlig sådan lidt mere i centrum, så der har man ikke brug for en bil. Emil er faktisk ude at løbe lige nu. Jeg vil have cyklet med, men vi kunne ikke rigtig lige finde en cykel nogen steder. Men sådan sidst vi var, der kunne vi lege både løbehjul og cykler, men virkelig stødt på nogen. Jeg sidder altså bare her og chiller i stedet for og lytter til denne podcast. Jeg synes, deres podcast er sindssygt god, og de er kun lige startet. Så den har jeg lige siddet og lyttet lidt til, samtidig med at jeg har lagt lidt makeup og gjort mig klar til dagen, fordi jeg tænker, at vi går ned og spiser morgenmad her på hotellet og får morgenmadsbuffet, når Emil kommer tilbage. Jeg filmede lidt på vej hernede i går, men kun på min telefon, så det er ikke sådan så meget. Men jeg tror, vi skal gå rundt og lege turister i dag. Og så tænker jeg selvfølgelig, at jeg skal filme noget for showet i aften, hvis man må. Eller hvad man kan kalde det. Jeg ved ikke engang, hvad man skal kalde det. Men sindssygt stort, at Emil er nomineret. Altså, I fatter slet ikke, hvor stort det er. Så det er altså planen, at vi er i Prag igen, alene sammen. Det er så skønt, men nu vil jeg ikke sidde og fable mere her, for det bliver kedeligt. Det kan være, at jeg lige filmer lidt igen, når Emil kommer tilbage. Og ellers så selvfølgelig resten af dagen. Nå, måske skulle jeg lige sige, at vi er her til og med i morgen. Nej, skal jeg lige give et lille sneak peek på, hvad jeg skal have på i aften. Den her. Altså, nu ved jeg ikke sådan, hvor godt man kan fornemme det på kameraet, men den er sindssygt lang og sidder sindssygt tæt. Den er sådan lidt navyblå. Det ved jeg ikke, om man kan fornemme på kameraet. Den er ikke sort, men den ser lidt sort ud, hvis rummet er sådan mørkt, eller hvis der er mørkt. Det er altså den, jeg skal have på i aften. Høje hæle og det hele. Men I får forhåbentlig det hele at se senere, når vi står der mega skarpt. Overvej lige et skønt vejr. Det skulle vist blive omkring 15 grader senere. Så rimelig varmt. Halløj. Vil du vise din nye sko? Han er lige ved at løbe i 45 minutter, ikke? Ja, jeg kommer ikke derop. Du må komme ned til mig. Det er lidt mærkeligt. Ja, de er bare sådan nogle hvide banditter. Jeg har fået nogle nye træningssko. Der er også nye konkurrencesko, ikke? Jo. Han siger, at du lægger en pakke ikke så langt herfra, som er lidt flot. Så det kunne være, at vi skulle. Nej, nu har du selvfølgelig set. Han ringede lige på FaceTime dernede fra, så jeg lige kunne se den også. Skal vi bade? Ja, og så kan vi gå ned og spise morgen med. Wow. Dagens outfit. Det er min fuckboy era. Og dagens
outfit. Nu vil vi hoppe ud i byen og se lidt af Prag. Åh nej. Åh nej. Er det dig? Nej. Morgenmadsbuffeten var overdrevet lækker. Altså virkelig, virkelig god. Okay, man kan overhovedet ikke fornemme det, men det er det her hotel, vi bor på. Hvad hedder det egentlig? Praha House Hotel Diplomat. Bro. Og det er altså også her, der senere. Kan jeg godt kalde det et show i min overrækkelse? Gala. Det er vel sådan noget. Det show kan du vel godt kalde. Nu skal I se vores bil. Emil er helt oppe at køre over den. Det er altså den her år. Da-da. Men Emil også. Vi ved jo ikke engang, hvor vi kan parkere henne derinde. Ja, men ved vi, hvor vi kører hen endnu? Vi ved jo ikke, hvor vi parkerer, før vi ved, hvor vi kører hen. Og den skal op på TikTok. Emil har lige filmet en ret god. Jeg kan godt både lave det ene og det andet. Du snakker bare, så skal jeg nok. Emil har lige filmet en ret hyggelig TikTok. Så jeg kunne faktisk skrive hans navn her. Kunne I gå ind og følge med der? Ja. Vi ved hverken, hvordan vi kommer ud herfra, eller hvor vi skal parkere, eller hvad vi skal. Men er det ikke bare det, der er skønt? Jo, vi kommer ud der, vi betaler med billetten. Jeg ved det godt. Vi har jo som sagt været her før, så vi ved ikke sådan rigtigt, hvad vi skal se. Det kan godt være, at vi bare sådan kører lidt rundt, chiller lidt. Men vi skal vel også ind i Indre By og se de der ting igen, skal vi ikke? Jo, jo. Som uret der, og den der ligner sådan noget fra Game of Thrones. For det er en kirke egentlig. Så nu vil vi køre ud og finde på et eller andet liv. Den kom bare den. Man kan ikke holde her, uden at sådan skulle betale for parkeringen. Og vi kunne ikke komme ud før, så vi skulle lige ind og betale for den her først. Oh my god. Så sidder han bare griner. Du er så fjollet, mand. Hvordan lød den? Godt, men det var lidt pinligt. Vi har parkeret. Emil sagde, jeg ved ikke om det er Prags højeste. Var det det? Det eller var det noget, du sagde? Højeste punkt. Jeg kan ikke rigtig se noget, der skulle være. Det er tårn, vi har set før. Man kan faktisk ikke helt huske, hvad det er for noget. Kan du huske det? Det er ikke her. Er det? Nej, men der er der sådan et observatorie der. Sejt. Prøv at se der, hvor de så lige kan lukke op og se på stjerner. Ej, beklager, hvis der er meget vind. Den eneste grund til, at vi er her, det er fordi, der er fucking bog. Der er nogle fucking tårne. Og der er fucking hekser alt muligt. Der er nogen, der spiller live musik her. Det er rimelig hyggeligt, men det er det der tårn. Der. Vi har været oppe i det før. Prøv at sige. Så jeg ved ikke, om vi gør det igen. Det tænker jeg ikke, at vi gør. Got confidence, you rise above. Så hvis I vil se det, så kan I gå ind og se den gamle video. Ah, så pænt. Nu er vi inde, hvor der rent faktisk er folk. Der hvor vi var før, der var virkelig et dødt og ingen mennesker overhovedet. Men her er der virkelig fint. Jeg skifter lige over til telefonen igen, fordi der er del billeder. Wow! Der er del bedre billede og farve på min telefon, men lyden er bedre her på kameraet. Så vil de få to flat whites til at gå. Yes, og jeg er simpelthen blevet sat på en opgave her for at filme Tanja, der gerne vil se godt ud på Instagram og dum ud i virkeligheden. Jeg fortsætter med at filme. De sagde, det var perfekt, de snakkede engelsk. Jeg kommer tilbage på hotellet og har begge to været i bad, så derfor har jeg ikke lige noget makeup i pjæsen. Tanja, der er ikke tid til at have det der YouTube-pil. Du skal gøre os klar. Ej, jeg driller. Vi skal være dernede om cirka en halv time. Men vi har lige hængt lidt ud her på hotelværelset, og jeg har postet et... det kunne man overhovedet ikke se. Et cute, cute opslag hernede fra på min Instagram. Og Emil har haft prøvet hele sit outfit på. Så nu vil vi altså trænge i vores fineste tøj. Jeg skal lige have noget makeup i fjæset, og så... skal vi ellers ned under, hvor det hele foregår. Det foregår heldigvis på det her hotel, vi bor på. Vi ved ikke så meget om det. Jeg spurgte bare, om der er noget, vi sådan skal sige om aftenen. Vi får vist serveret noget mad dernede, men ellers så kender vi altså ikke til så meget mere planen. Så nu skal vi bare være lækre, se lækre ud, have noget fint tøj på, og så lige kryds for, at Emil han vinder.
Okay, jeg har slet ikke tid til det her, men det her er lige det færdige resultat. Jeg tænker, jeg kommer til at filme på telefonen, fordi jeg gider ikke både rende rundt med kameraet her og min telefon. I kan lige se kjolen på i sådan full morning thing. Shit, hvor roder. Se, hvor godt han ser ud. Og vi har fået taget nogle billeder, og jeg prøvede at filme lidt undervejs, men jeg ved ikke, hvor meget det blev til. Det blev desværre ikke til nogen sejr her. Men bare det at blive nomineret er vanvittigt flot. Altså, ja, prøv at se på alle de taber, der ikke blev. Vi er her. Og nu skal jeg simpelthen lige på lukken. Okay, jeg tager den. Sorry. Men vi er her i Prag, fordi han jo er nomineret, hvilket i sig selv er helt vanvittigt sindssygt. Hvad væltede der? Det kan være, at vi lige skal have styr på alt det her rod, for vi skal være ude i morgen kl. 12, men klokken er 11:30 lige nu, så jeg tænker også, at vi bare meget snart skal i seng. Må jeg godt sige, at du er glad? Ja. I hørte det selv. Han er glad. Er du skuffet? Nej. Okay. Men så sejt. Så sejt bare at være nomineret. Jeg ved ikke engang, om I kunne nå at sådan fornemme kjolen. Jeg ved ikke, om man overhovedet kan se den. Jeg har smidt min høje hæle, fordi jeg har fået ondt i fødderne. Det var altså min kjole. 4-retters menu. Altså, det var lidt skørt, og det smagte sygt godt. Generelt bare vanvittig oplevelse. Og så var Emil smadret flot i hans suit. We like. Prøv lige at se, det var dem her, jeg havde på. Jeg tror, det er sådan noget 10, 11, 12 cm. Så forestil jer lige en person som mig, der allerede er 1,80 høj, og så skulle have høje hæle på. Det er bare sådan helt op i skyerne. Der er i hvert fald mange, der kigger, fordi de ikke er vant til at se en, der er så høj, og så ovenikøbet have høje hæle på. Men det gik lige. Jeg brød i benene, og så var Emil altså stadig højere. Det var altså sådan cirka sådan, det så ud. Lidt fint. Vi kom til at sidde på bord med nogen, som var helt vildt søde. Men så foregår tingene jo på engelsk, når det er. Hej! Ekstremt! Det lyder som om du ikke mener det. Jamen det gør det, jeg synes bare det, jeg tænker. Vi er ret trætte, og Emil skal op og løbe nogle intervaller i morgen tidligere. Og hvad vil du gerne vide? Du vil godt vide. Var der god hvidvin? Den var fin. Så var der dansk vand? Den var fin. Og champagne? Det fik jeg ikke. Nej, det du fik ikke. Så var der cider? Den var fin. Der var cola? Den var god. Så var der en ekstrem god forret, så var det ellers en træretters. Den første, det var noget suppeagtigt, men der var nej, suppe. Det var ikke suppe. Det første var sådan tomater og tomatsalat. Nej, det var forretten. Nå, hvad sagde du så? Ja, så var der en træretters. Nå, det sådan, ja, så var det suppe, og så kom der sådan en stor hovedret. Ja, det hele var faktisk ret godt. Det har været en sindssyg oplevelse. Specielt for mig. Jeg ved ikke, hvordan du har det. Altså, jeg synes også, det har været godt. Det her med at komme sådan et sted hen, og folk så bare, altså jeg er jo ikke en del af den her verden, hvis man kan sige sådan, og folk så bare sindssygt godt. Altså folk er så venlige. Jeg er heller ikke en del af den her verden. Der var flere almindelige mennesker, end der var triatleter. Hvor næste triatleter? Nå, men vi har jo en dag igen i morgen i Prag her, inden vi rejser hjem om aftenen. Så jeg tænker, jeg kommer til at filme lidt videre igen i morgen. Naked man, naked man. Her har jeg altså beviset på, at vi har været gider at fokusere, at han var nomineret. Er rimelig sejt. Men nu hopper vi i seng. Min smoking er for Hugo Boss. Det står der, fordi det var der chefen. Taget ind i byen igen, og Emil har været ude at løbe. Jeg har prøvet at filme lidt undervejs, så jeg tænker, I godt kan se det, men prøv at se den her. Prøv at se den her. Ej, prøv at se den der. Vi skal prøve den der. Så sidder vi hernede på den her square-plads igen, hvor en dansk mand og venter på en masse Aisha, som vil spise. Der er en katamaran der. Hold kæft, en fed kran. Og jeg sidder lige og spiser noget flik. Men der holder også en masse fede biler hernede af. Superbiler. Og også Altanje, til vi sidder her og venter på, at nogle skide kommer noget. Jeg lige kommet med en E43 AMG kørende. Det er sindssygt rart, fordi solen skinner lige nu. Wow.
Nå, klokken er nu blevet næsten 5, og vi tænker, at vi stikker snuderne mod lufthavnen. Vi har egentlig ikke sådan rigtig set noget. Vi har bare sådan gået lidt rundt i Prag. Så har vi lige været inde og spise noget frokost med forbundet, altså nogle andre, der også har hernede i forbindelse med de her galler, der har var i går. Okay, det tager cirka, nu ved jeg ikke, hvad det tager nu, fordi jeg har ikke lige kigget på trafikken, men jeg tror, det tog omkring, var det 20 minutter at køre til lufthavnen herfra. Vi skal aflevere bilen om cirka en time, så det skal der lige styr på. Vi flyver først, hvad var det, 19? Nej, hvad var det? Ja, 1945. 1945, men nu kører vi. Vi har jo lejet den her bil, så vi kunne bare lægge vores bagage i bilen, mens vi har gået rundt og kigget på tingene her i Prag. Og så var der den der, vi var inde i, det ved jeg ikke, om man overhovedet kunne fornemme. Hvad hed den? The Playground? Sådan helt sindssyg. Jeg ved ikke engang, hvad det var, om det sådan var. Det var både en legetøjsbutik, men det var også sådan, hvor man kunne lave alle mulige sindssyge aktiviteter for kører. Altså, jeg tror aldrig, jeg har set så stor en sådan legetøjsbutik blandet med noget aktivitet til at. Skal jeg hjælpe dig, eller? Vi har bare holdt parkeret her i sådan en parkeringskælder. Okay, nej, man kan nok heller ikke fornemme det. Emil. Ja. Men prøv lige at se, hvor smal den er. Jeg tror ikke, man kan høre det på grund af kufferten, men nej. Vi ankommer til lufthavnen, og yes. Vi skal hjemme. Ja, jeg skal lige hjem, og så skal jeg skifte kuffert, og så skal jeg 14 dage til Spanien. Ja, så skal jeg, når jeg har været i Spanien, så skal jeg desværre lige hjem og skifte kuffert, og så skal jeg en uge til Abu Dhabi. Så når jeg har været i Abu Dhabi, så skal jeg desværre lige hjem og skifte kuffert, og så skal jeg til Hongkong. Kan I se, hvorfor vi aldrig ser hinanden? Mio, vi ser nærmest ikke hinanden indtil OL. Dårligt vejr.